Ved du, hvad kunstig intelligens er? Ja, jeg har beskæftiget mig lidt med dem. Jeg siger med dem, fordi der findes forskellige slags kunstig intelligens her i vores verden. Ja. Det I kender allermest, tror jeg, det er ChatGPT, som kaldes også for tekstgenereret AI. Men vi har også selvkørende biler, blandt andet Elon Musk, som står for Tesla-firmaet. De udvikler også en AI. Det de gør, de samler en hel masse data fra deres biler, som bilisterne sender til deres supercomputer, som hedder Jojo. Og den her supercomputer, det gør, at de selv lærer det faktisk. Man kan sammenligne kunstig intelligens eller AI med sådan et lille baby faktisk, som skal lære at gå og selv lære at tale, og jo mere input forældrene eller om verden giver barnet, og det barnet, det bliver produkt af samfundet. Det er sådan AI fungerer også. Ja. Har du nogensinde brugt det før? Ja, jeg tror vi bruger alle sammen i stor og mindre størrelse AI i vores hverdag. Men jeg har også været med, og jeg har også været ind og leget lidt med ChatGPT, fordi jeg ved, at der er mange unge mennesker, der bruger den i dag, og så selvfølgelig jeg som lærer skal sætte mig ind i det, hvordan det fungerer. Og så hvis jeg skulle udarbejde en stor projekt, så kunne jeg også selv finde på at benytte mig af de forskellige AI, som er til rådighed. Ja. Hvad fascinerer dig mest ved kunstig intelligens? Jeg synes, det mest fascinerende er, at lige pludselig så har man både en forsker, både en psykolog og en matematiker, og det er helt pakket i en stor pakke faktisk, som kan være inde i en lom faktisk. Ja. Sådan i telefonerne, ikke? Jeg synes, det er det mest fascinerende der. Og det mest fascinerende er da, at for AI afspejler den virkelige verden. Altså hvordan vi mennesker giver udtryk for vores tanker og vores viden og hvordan samfundet indrettes. Og det tilegner os i AI nu. Ja. Det er det mest fascinerende der, at det vil revolutionere hele verden faktisk. Ja. Hvordan tror du, at kunstig intelligens kan påvirke vores dagligdag i fremtiden? Der er faktisk stor forskning i gang lige nu. Jeg kan komme med mit bud, fordi der er mange i gang med at undersøge det, men jeg tror, vores hverdag bliver påvirket meget af AI. Vi kan allerede sige, at virksomhederne begynder at automatisere deres systemer, hvilket betyder, at det kan erstatte nogle jobs ude i verden. Så der mange mennesker vil miste deres job. Men jeg er sådan optimistisk. Jeg tror på også, at AI vil skabe nogle job. Blandt andet der var kommet en ny uddannelse, som hedder Prompt Engineering. Og det handler om, hvordan man kan kommunikere med disse AI. Hvor man kan give dem input, og så skal de give os en output. Og det er det, man skal vide som ingeniør, hvad for noget input man skal give de forskellige slags AI. Ja. Så det bliver påvirket meget. Og hvis der kommer selvkørende biler, full self-driving, som Elon Musk er i gang med at udvikle. Hvis man ser nogle videoer på YouTube, så det er faktisk det, nogle mennesker kan køre 500 km uden at det eneste gang de rører ved ratten. Ja. Det er vildt. Så behøver vi ikke producere en hel masse biler. Så kan I måske, hvis du har kommet til din punkt, så kan jeg justere bilen, så kommer hen mig også. For behøver ikke nogen chauffør. Så det bliver meget nemmere. Så kan man tage en bytur, og så komme hjem uden at sidde bag ratten. Så ser man, jeg skal hjem nu, og så kan den Tesla eller selvkørende biler kan køre ind hjem. Ja. Så slipper man på bøde der. Ja, det er det. Ja. Hvad ser du så nogle af de største udfordringer ved kunstig intelligens? Der er faktisk der kan give store konsekvenserne. Politikerne taler om, hvis AI havner i en forkerte hænder hos nogle forkerte regeringer. Det er faktisk, at det kan have store konsekvenser for mennesker. Blandt andet vi siger, at Kina ved hjælp af kunstig intelligens kontrollerer sin befolkning.
Ja. Så på den måde er det godt, at vi går og begrænser individets frihed. Hvad vil det sige? Altså, skal vi bruge det? Skal det bruges til? Og det andet problem kan være, at vores data kan blive misbrugt. For AI bruger dataen til at generere udefra. Og lige pludselig, hvis vores data bliver misbrugt, så er hele omverdenen ved nøjagtigt, hvad vi laver og går. Og så kan de manipulere med os. Det er det farligste, det kan være. Ja. Ved du, hvad kunstig intelligens er? Ja, det gør jeg. Har du brugt kunstig intelligens før? Jeg har brugt det rigtig mange gange. Det er hvad? Til at bruge det til at finde noget information, eller bare nogle grammatiske fejl for mig, eller lige skrive en stil, eller noget i gang med. Hvad fascinerer dig mest ved kunstig intelligens? Er det bare at finde på det så hurtigt? Er det bare for nemt? Hvordan tror du, kunstig intelligens kan påvirke vores dagligdag i fremtiden? Det kan gøre dit liv meget nemmere. Hvad ser du som nogle af de største udfordringer med kunstig intelligens? Man bliver altid opdaget, og lærerne vil gerne bruge det.